Vi skal bevise, at den fuldstændige løsning til differentialligning y mærke plus g af x gang y lige med h af x er givet ved y er lige med Eulers tal opløftet i minus g af x gange integralet af h af x gange Eulers tal opløftet i g af x. Vi starter med at gange Eulers tal opløftet i samfunktion til g af x på begge sider af lighedstegnet. Nu genkender vi løsningen af differentiering af et produkt. Derfor kan vi skrive det som differentiering af et produkt, hvor y gange e opløftet i stamfunktionen til g af x er vores produkt. Vi integrerer nu på begge sider af lighedstegnet. Og vi ganger nu begge sider af lighedstegnet med Eulers tal opløftet i minus stamfunktionen til g af x. Mærke. Nå. Færdig.